DTU har netop åbnet prøvehuset her i Nuuk. Det indgår i et større forskningsprojekt, som over de næste par år skal gøre os klogere på, hvordan man bedst bygger i et arktisk klima. Huset her har en todelt klimaskærm. Der er en ydre klimaskærm i polycarbonat, som beskytter mod vind og nedbør, som lyset kan trænge igennem. Under den ligger der en bolig, som er varmeisoleret, og der ligger også nogle rum, der er en mellemting mellem inde og ude. Huset skal beboes af en testfamilie, og mens de bor der, så måler vi på det. Deres oplevelse af, hvordan huset er at bo i, kommer også til at indgå i vores forskningsprojekt. Ved siden af prøvehuset har vi bygget en testpavillon, som har 6 forskellige klimaskærmskonstruktioner, og hvor vi også gennemfører tilsvarende målinger. Udover det, så måler vi på 12-15 forskellige nyere byggerier her i Grønland, hvor vi også følger klimaskærmen for at se, hvordan reagerer den på skiftende klimatiske påvirkninger, og hvor hurtig er den om at regenerere igen. Det her målprogram indgår i et større forskningsprojekt på 23 millioner kroner, hvor vi følger Grønlands byggeri og over en bred front undersøger, hvordan man bedst bygger under arktiske forhold. Det handler ikke alene om bygningskonstruktion, men også om bæredygtighed, om byggeprocessen, logistik, hvordan man bygger en god by under arktiske forhold, men ikke mindst, hvad synes beboerne så om at bo i de her huse.